Ture David Bach har været Managing Director for Greater Copenhagen siden 2020, og nu skal du stoppe, og derfor syntes vi, at det var en god idé, at vi skulle ses i dag og lave nogle refleksioner om Greater Copenhagen og den tid, som du har været her. Så kan vi starte med at sige, da du engang kom til Greater Copenhagen, hvor var Greater Copenhagen for et sted dengang? Greater Copenhagen i 2020, det var en lille organisation, der sad op på 5. sal op under loftet med lidt utætte vinduer og et fint udsigt ud over København. Det var også en organisation med en enorm stærk og sammentømret politisk bestyrelse, men også en organisation, der manglede eksekveringskraft nede i sekretariatet. Det var det, jeg skulle bygge op. Hvorfor ville du gerne være Managing Director i Greater Copenhagen? Hvad var det, der trak dig til Greater Copenhagen? Jeg havde den ære at være med, da vi byggede Greater Copenhagen 2016 i en lidt anden rolle, og da jeg så fik chancen for at være Managing Director og arbejde med det fuldtid, så tænkte jeg, det lyder spændende, og så kan jeg jo godt lide en udfordring, bygge noget op, og der var en mulighed for at bygge noget op, så den tog jeg. Og hvad er så sket under de her årene? Hvordan har det ændret sig i Greater Copenhagen? Vi er blevet lidt flere folk, der arbejder med det fuldtid her i Nørregade. Det vil sige, at vi har lidt mere tid og kraft til at snakke med politikere, både i Stockholm og i København, presse ministre lidt i de 2 regeringer. Og det er jo en stor forskel, der er sket igennem de 4 år. Så synes jeg også, at vi er blevet modigere, både som medarbejdere, men også som bestyrelse, og sat os endnu højere ambitioner for, hvad vi egentlig kan ændre i vores samfund, så vi får mere bæredygtig vækst i hele den her fantastiske dansk-svensk geografi. Ja, du siger den dansk-svenske geografi. Hvad var dine erfaringer? Du har jo arbejdet nu mot både svenske politikere og danske politikere, og det er begge regeringerne. Hvad var dine erfaringer af Sverige, før du startede i Greater Copenhagen? Jeg havde lidt erfaringer med Sverige fra dengang vi startede Greater Copenhagen i 2015-16 stykker, men jeg havde jo ikke så meget erfaring med at gå rundt i rigsdagens gange i Stockholm, og det har jo været en ret fed oplevelse at være i Stockholm. Altså, det svenske politiske system er enormt åbent, og så synes de, det er lidt eksotisk, vi kommer hernede fra det sydlige Sverige og det østlige Danmark, fra Greater Copenhagen, og vil rigtig gerne have en politisk dialog med os. Det er fedt. Er det noget, der er ændret stærkt undervejs? Altså deres vilje til at have en dialog, synes du? Jeg har haft den glæde at have enormt mange dygtige medarbejdere, også folk, der virkelig kender det svenske politiske system. Det vil sige, at vi har fået en helt anden adgang til svenske politikere. Før gang skulle vi banke rigtig mange gange på døren, før de åbnede op og ville snakke med os. Nu går det noget nemmere. Og så synes jeg, at vi har placeret, hvad den her organisation og hvorfor den er så vigtig for den her fælles geografi. Det synes jeg er en stor forandring. Hvad er den største fremgang, der har været under det her år, synes du? Det var næsten lidt for perfekt. Vi havde, tror jeg, den største fremgang her i sidste uge, hvor den danske skatteminister sammen med den svenske finansminister trykkede hånd og havde en hensigtserklæring om, at nu er der en skatteaftale på plads for de folk, som pendler i den her region. Det har vi kæmpet for i snart 3 år, så det er jo en kæmpe sejr, at nu det kommer på papir, og for 2025, der bliver det virkelighed for en masse mennesker, som arbejder på tværs af Øresund. Og hvorfor var det vigtigt? Hvorfor er den aftale så vigtig? Jamen, det er jo vigtigt, når man har en politisk organisation som vores, at man også leverer nogle resultater, som betyder noget for borgere, som betyder noget for virksomheder. Snak er godt, men der skal også noget action på, og nogle konkrete resultater, der gør en forskel i deres hverdag. Det gør det, vi er kommet igennem med på skatteområdet, og derfor så er jeg jo faktisk pavestolt af, hvad vi lykkes med sammen med vores bestyrelse. Og det, som du siger, det var jo en sindssygt god timing, det der med, at det var lige før du stoppede der. Men hvor under de her årene, hvor har det ikke gået så godt? Jeg synes jo stadigvæk, at Greater Copenhagen som idé er fantastisk. Jeg synes, vi kan konkurrere med de største storbyregioner i verden. Det har vi ikke fået overbevist alle om, helt ind i regeringskontorerne i Danmark. Heller ikke ind i alle regeringskontorer i Stockholm, så jeg synes stadigvæk, vi har noget rejse foran os, hvis man kan sige det sådan. Der er et job for min efterfølger, men der er også et potentiale, og det er det, der er det fede ved det. Og du kigger fremad. Hvor ser du Greater Copenhagen, altså både organisationen Greater Copenhagen, men også regionen om 10 år? Som region, så ser jeg det stadigvæk som den sted, når for eksempel EU-kommissionen kigger ud over hele Europa og skal finde de storbyregioner, som klarer sig bedst, og især dem, der hen over en grænse, så er Greater Copenhagen det mest fremgangsrige sted. Så på den måde tror jeg, vi står om 5 og 10 år også. Så er det klart, så drømmer jeg om, at der er flere investeringer og endnu flere udenlandske talenter, der tænker, hey, jeg vil hellere være i Greater Copenhagen, end jeg vil være i Boston, eller i München, eller i Singapore. Vil det lykkes for os, tror du? Jeg er ikke i tvivl om, det vil lykkes, for der er en sindssygt stærk politisk samtømmerhed i Greater Copenhagens bestyrelse, og de har også et stigende ambitionsniveau, så jeg er slet ikke i tvivl. Jamen tak for den her samtale, og held og lykke fremover. Tak.